Inden vi når frem til denne decemberaftens danske kirke, er her en oversigt over søndagen på TV2. Først et gensyn med gårsdagens afsnit af vores julekalender for voksne, 14.10. 14.25 stiller vi om til det olympiske stadion i Rom, hvorfra Jørgen Mader kommenterer søndagens italienske Super 5-kamp, Lazio mod Milan. Og fra Rom nordpå til skieventyr i Alperne, en prisbelønnet film om skisport i de uvejsomme og smukke bjerge. Gletscherspalter, ræb og skovl, 16.25. Og så helt nordpå, til Grønland, for at se, hvordan børnene holder jul oppe i julemandens eget land. Jul i Grønland, 17.05. Og når Trollerik har åbnet endnu en låge i børnenes julekalender, og Bubber afleveret dagens drillekort til nissen, 17.20, så har vi yderligere til børnene tre tjekkiske tegnefilm om en lille høne, der er livsfarligt nysgerrig. Tegnefilm, 17.45. I TV2-serien om danske arkitekter kan de i morgen møde Hanne Kjærholm. Hun fortæller blandt andet om sin store opgave med Kunst- og Kulturhistorisk Museum i Holstebro, og om hvordan det er at blive den første kvindelige professor på Kunstakademiet. Mød hende 18.05. 18.40, The Julekalender, det er bare dejligt. Og derefter nyhederne og de regionale programmer, og søndagslykkehjulet kl. 20. TV2-sporten har lagt sig i selen for at præsentere et overflødighedshorn af en årskavalkade kl. 20.30. Et tilbageblik på årets store sportsbegivenheder, musik, konkurrencer og masser af gæster i studiet 20.30 i morgenaften. Søndagsfilmen er den barske historie om den kontroversielle svenske forfatterinde Agnes von Krusenstjerna. Jeg måste hitta sanningen, mamma. Sanningen om mig selv. Om kvinderne og om kærligheden. Erotikken. Hun chokerede sin adelige familie. Jeg håber, at du ikke skriver noget upassende. Og hun chokerede sig selv. De dømmer mig, men de ved ikke, at jeg redan har dømt mig selv. Hun skrev desperat om kap med en lurende sindssyge. Jeg bliver redt. Hendes erotiske forfatterskab blev hendes triumf. Når jeg en gang er død, så kommer ni at publicere alle mine romaner. Stina Ekblad og Erland Josefsson i Min elskede Amorosa. Historien om en svensk forfatterinde, der rystede sin samtid. Se den søndag aften 21.50 her på TV2. Filmen varer til 23.45, hvor vi runder søndagen af først med 10 minutter om et af verdenskunstens mesterværker, en altertavle med Johannes Døberen af 1400-talsmaleren Hans Memling. Og 23.55 får de så en oversigt over mandagen på TV2, og til sidst lidt om aftenens kirke, Klosterkirken i Sorø. Denne aftens kirke, Søllested Kirke, ja, dem er der faktisk to af i Danmark, og pudsigt nok er de begge romanske kampestensbygninger. Men den kirke, de ser her, det er en af Lollands mest ejendomlige. Tårnløs, bygget af præcis tilhuggede granitkvadre, med et våbenhus fra sengotikken og et gravkapel fra 1600-tallet. Murene er senere forhøjet, derfor det hvidkalkede parti ovenover granitten. De kan finde TV2 på skærmen igen søndag eftermiddag 14.10. På gensyn, og tak for i aften.